Hej, i den her video der har jeg tænkt mig at gennemgå et meget simpelt eksempel for at hjælpe til forståelsen af lønporte og i særdeleshed standardberegninger, som de er foretaget her i samt A. Jeg tager udgangspunkt i et simpelt eksempel på en fiktiv økonomi, som er meget langt fra den virkelige verden, og det gør jeg udelukkende af den årsag, at lidt mere komplekse koncepter kan være noget nemmere at forstå, hvis man tager udgangspunkt i et simpelt eksempel. Ja. Det vi får brug for i dag, det er på næste fane, som hedder beregningsformler, hvor vi kan se 5 forskellige formler, som er dem, man skal bruge, når man skal udlede den her lønkvote og standardberegningen. Den første linje, vi får brug for, det er linje 1, som angiver BFI, som står for bruttofaktorindkomsten. Og den kan udledes ved, at man tager aflønningen af ansat og lægger den sammen med bruttooverskud af produktionen. Hvor at aflønningen af ansatte, det svarer til de penge, der er betalt til lønmodtagerne i en virksomhed. Og bruttooverskud af produktionen, altså de penge, kan man sige, der er tilbage til virksomhedsejerne, når man ligesom har betalt alle andre udgifter. Yes. Linje nummer 2, den giver lønkvoten for den enkelte branche, hvor man tager aflønningen af ansatte i en enkelt branche. Det går fx være landbruget, og dividerer den med den BFI, der er skabt i branchen. Det vil sige, at lønkvoten for en branche siger noget om, hvor stor en andel af den BFI, der er skabt i branchen, er gået til lønmodtagerne. Hvis den for eksempel er en halv, så vil det sige, at halvdelen af BFI'en er gået til de lønmodtagerne i branchen. Så er der linje 3 og 4, som begge to er udregninger for lønkvoten for hele økonomien. Og begge metoder kan bruges til at få lønkvoten for hele økonomien. Linje 3 er helt klart den mest intuitive metode, hvor man tager aflønning af ansatte i hele økonomien. Det vil sige, at man lægger summen af aflønning af ansatte for alle brancherne. Altså tager summen af aflønning af ansatte i alle brancher, og dividerer den med BFI i hele økonomien, som så er summen af BFI i alle brancherne. Det er så den mest intuitive metode at gøre på. Alternativt så kan man lave det, der hedder et varigt gennemsnit, hvor man ganger hver branches lønkvote med dens andel af BFI, og så bagefter tager summen af det. Og det virker måske lidt kompliceret, men om et øjeblik, når vi tager eksempler, så giver det forhåbentlig fin mening, hvad der sker. For at udregne det her varige gennemsnit, så er man nødt til at udregne branchernes andel af BFI, som er givet af branchens BFI, divideret med BFI for hele økonomien. En ganske almindelig andelsberegning. Yes, lad os gå videre til den fane, der hedder fiktiv økonomi, hvor vi kan se, at i den her økonomi, der har vi 2 brancher, hvor vi har landbruget og et pizzeria, hvor især sidstnævnte er jo essentielt i enhver økonomi. Hvad skulle vi gøre søndag aften uden en pizzeria? Yes. Og at vi kan se her, at økonomien foregår over 3 år, og 1 og 2 og 3. Yes, og det er åbenlyst ekstremt kompliceret i forhold til den virkelige verden. Men det kan I sagtens observere væk fra. Formålet med den her øvelse er sådan set bare at give en idé om, hvordan man laver udregningen og forstå intuitionen bag. Yes, lad os gå videre til den, der hedder dataudregninger til fiktiv økonomi. Og der kan vi se, at vi her øverst oppe får angivet aflønning af ansatte i de 2 brancher, og så for hele økonomien, hvor det bare er summen af de 2, samt bruttooverskud af produktionen i de 2 brancher. Så det er altså givet på forhånd. Det vi så skal regne ud nu, det er lønkvoten ved de to metoder, og lidt senere også lave en standardberegning. I første omgang så finder vi BFI, som jo var givet ved aflønning af ansatte, plus bruttooverskud af produktionen. Det kopierer ud i resten af min tabel ved at trykke Ctrl-C eller Command-C, hvis man er på en Mac. Med et område, man kan kopiere formen ud, højreklikker, trykker Paste Special og vælger Paste Formula Only. Yes. Efterfølgende laver jeg en andelsberegning, hvor jeg tager BFI for den enkelte branche og dividerer med BFI for hele økonomien. Så skal jeg lige huske at låse den fast i række 20, så jeg forbliver nede i den række, der har BFI for hele økonomien. Og jeg ganger med 100 for at få det procent. Jeg kopierer ud i området, trykker Paste Formula Only. Og så, ja, det kunne jeg sådan set også bare gøre ned på den. Det er jo sådan, det bare 100, men for god ordens skyld tager vi lige summen af de 2.
Yes, så langt så godt. Nu skal vi udregne lønkvoten. Og i første omgang, så gør vi det på den intuitive måde, hvor man havde aflønning af ansatte, og dividerer den med BFI for branchen, og gange med 100 for at få procent. Det kopierer vi ud til hele noget, og siger paste formulas. Yes, og inden jeg går videre, så er det værd at bide mærke i, at vores lønkvote for hele økonomien, den ligger imellem lønkvoten for landbruget og pizzeriet. Og det er på ingen måde en tilfældigheder. Det skyldes, at lønkvoten er et gennemsnit af lønkvoten for landbruget og lønkvoten for pizzeriet. Og gennemsnit ligger som bekvemt imellem yderværdierne af ens data. Man kunne være tilbøjelig til at tro, at det bare var det, der hedder et almindeligt gennemsnit af lønkvoterne, hvor man tager summen af de to og dividerer med 2. Og det kan vi lige prøve at gøre ved at markere de to, og så gå ned i højre hjørne her, og så kan vi se, at der står average, som er forkortet for gennemsnit, og det vil sige, at det almindelige gennemsnit er 26,7, mens at den rigtige faktiske udregning på lønkvoten er 27,3. Så det almindelige gennemsnit er altså lidt for lavt i forhold til det gennemsnit, som lønkvoten er. Så er på 7,3. Og det skyldes udelukkende, at pizzeriet og landbruget ikke havde lige stor andel af BFI. Om et øjeblik så udregner jeg lønkvoten med den anden metode, hvor man bruger det her varegennemsnit, og så vil jeg ændre på de to tal her for at vise, hvordan det her varegennemsnit det fungerer. Lad os prøve at udregne lønkvoten på den anden metode, hvor man tog andelen af BFI for den enkelte branche. Jeg skal lige dele med 100 for at få det som antal. Så ganger det med lønkvoten for den enkelte branche. Og det kan jeg lige kopiere ud. Yes. Og så skulle jeg tage summen af den for at få. Okay, det kan jeg bare trække ud. Yes. Og det første man lægger mærke til, det er, at lønkvoten metode 2 er fuldstændig det samme resultat som lønkvoten metode 1. De er altså matematisk identiske. Det der nu kan prøves lige, det er at sige, lad os nu sige, at de to brancher her, de har den samme andel i år 1, så de begge er 50 og 50. Nu kan man se, at den her lønkvote 2, som udregner med det bare gennemsnit, den nu pludselig giver det samme som det almindelige gennemsnit, altså hvor man tog de to her to gennemsnit. Og det skyldes udelukkende, at nu har de to brancher lige stor andel af BFI, det vil sige, at man tager halvdelen af lønkvoten for landbruget og halvdelen for pizzeriet, og lægger de to sammen. Og så får man et ganske helt gennemsnit. Yes, jeg går lige tilbage og sådan så. Ja, på den jeg lægger stilen ud til den her fil, så I selv kan lov til at lege lidt med den, og så prøver jeg frem. For at forstå, hvordan det her varede gennemsnit virker. Yes, inden vi går videre til beregning af den her standardberegning, så lad os lige gå videre til den fan, der hedder påstand. Og der har vi det her Arbejdernes Parti, som går ind for arbejdernes rettigheder. Og de hævder, eller de kan se, at lønkvoten på hele økonomien er faldet, og de hævder, at det må skyldes, at arbejderne de bliver undertrykt, og for mindre andel af værdiskabelse i økonomien. Og det mener de selvfølgelig er skadeligt og er dårligt, fordi de vil jo gerne have, at arbejderne skal have så meget ud af værdiskabelse i økonomien som muligt. Yes, så vores opgave det er at blive lidt klogere på, hvorvidt lønkvotens fald egentlig skyldes, at arbejderne får en lavere andel af værdiskabelse i økonomien. Og det er så her, hvor den her standardberegning kommer ind i billedet. Ja, og det man egentlig spørger sig selv om i en standardberegning, det er, hvordan vil udviklingen af lønkvoter se ud, hvis nu at andelen af BFI for de to brancher havde været det samme i alle 3 år. Og nu kan jeg se, at tiden vil ud for den her optagelse. Så se med i part 2, hvor jeg så prøver at udregne standardberegningen.